Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne pung fra Octopus. Her er vi fat i en helt unik pung. Der er faktisk ikke to punge, der er helt ens. Den her er lavet i ene forskellige stykker skind. Det eneste, der er ens, det er, at det er de brune nuancer, der er brugt. Pungen her har lynlås hele vejen rundt. Der er også lige en håndledsrem med til at holde den. Når man lyner op, kan man se, at der er et stort rum, og her kan altså fint ligge en smartphone i. Lynlås på den ene side, og på den anden side er der plads til 4 kreditkort. Har du lyst til at vide mere om pungen, så spørg mig eller kig forbi.